hej. Har I prøvet, når jeg prøver at hoste jeres server, at den I så ikke kan connect, fordi den siger handshaking failed eller sådan noget? Det kan godt være, fordi at din port ikke er åbnet. Her viser jeg, hvordan I åbner jeres port. Det første, I gør, er, at I logger ind på jeres VPS. Hvis du ikke ved, hvordan det gør, så kan du se vores video på, hvordan man opretter forbindelse til din Osiris VPS. Og så kan du komme tilbage hertil. Når du så har gjort det, går du ned og søger efter Firewall. Og tager den, der hedder Windows Firewall with Advanced Security. Så når du har den her åben, så trykker du på Inbound Rules, og så trykker du på New Rule. Så trykker du port. Næste. Skriver du din port ind her. 25565. Det er en Minecraft port for sådan en standard Minecraft server. Og her der kan du vælge, om det skal være en TCP eller UDP. Mange steder skal bruge begge ting. Men der kan også nogle af dem, hvor de kun skal bruge UDP, eller hvor de kun skal bruge TCP. Det må du selv finde ud af, afhængigt af, hvad det er, du bruger din VPS til. Så går du Next. Så lader du den være på Allow the Connection. Så går du Next. Prøver du ikke ved noget af det her. Så går du bare Next. Så skriver du navnet ind. For eksempel så skriver vi Minecraft TCP. Da det var en TCP2. Så skriver vi New Rule igen. Og så port. Next. UDP den her gang. Så skriver vi porten ind igen. Next. Allow igen. Next. Next. Så skriver vi Minecraft UDP. Og du kan også skrive en description, hvis du har lyst, men det behøver du ikke. Så skriver du bare finish. Sådan der, nu er du åbnet port, og nu burde du gerne kunne join din server. Hvis du stadig har problemer, kan du få hjælp på vores Discord, live chat, eller du kan lave en ticket på vores hjemmeside. Vi ses en anden gang.